Så er vi endelig på vej, og vi er nu fuldtallige. Sascha, hun styrer båden ud af havnen, og lige heroppe af, der skal vi have noget brændstof på, så får vi fyldt tanken helt op, og så har jeg også en idé om, hvor meget, så ved vi jo præcis, hvor meget vi har. Vi er stået lidt tidligt op, klokken er 8, og det er allerede varmt. Der er ingen bølger overhovedet, og vi har 10 sømil op til den ankerplads, som vi har udset os. Så det er sådan set bare at komme afsted. Vi har lige noget brændstof, og så skal vi også lige have tømt toilettanken. Det klarer vi. Og så kan vi komme afsted. Vi er jo bare en helt almindelig familie. Vi har job, huslån og bekymringer, men vi har også en båd. Og lige på den anden side af havnemolen, der venter eventyret. Det her er På tur med klanen. Og efter at have klaret alle de her små opgaver, men så kan vi endelig komme ud i den rigtige skærgård igen. Bag ved mig, der forsvinder Stenungsunds lidt kedelig udsigt, altså industrien herinde. Og nu skal vi ud, hvor det bliver mere idyllisk. Det har været... det bliver jo aldrig mig at ligge i en havn. Men det har været praktisk i forhold til de ting, jeg skulle have gjort. Så nu er båden fyldt helt op igen. Den er provianteret, altså køleskabet er helt op til kanten. Vandtanken helt op til kanten. Dieseltanken helt op til kanten. Og og lortetanken er helt i bund. Så det kan næsten ikke blive bedre. Sascha, hun kan jo godt lide at sejle, når vi sejler for motor, så hun har taget den i dag. Det er sådan set fint nok. Det er en kort lille tur. Og så kan hun hygge sig med det. Så kan jeg slappe lidt af. Vi er allerede halvvejs af dagens sejlads. Der var en små 3 timer. Og Dennis han har fundet en lille, jeg vil kalde det en lille bugt, vi skal ind og ligge i heroppe i skærgården. Så det er virkelig smukt vejr. Mit bud det er, at klokken er ikke engang 10 om formiddagen. Næsten ingen vind. Det er derfor, vi sejler på motor jo. Og det er bare smukt her. Det går i højden på begge sider. Det er... Hvis man tænker på det, dag 2 af min ferie, så er det lige i skabet. Så jeg glæder mig til, at vi kommer frem og kan slukke på motoren og lige nyde det. Så skal jeg nemlig have morgenmad. I cockpittet selvfølgelig. Det er godt nok blevet sommer her i den svenske skærgård. Vi ligger her på ankerpladsen, og der er ikke en vind, der rører sig. Så det er bade, svede og på en grund nyde ferien. Det er klart, der sker ikke så meget de her dage, når det er så dejligt varmt, ikke? Men det gør nok heller ikke noget at komme ned i tempo.
Vandet, det er ligesom et spejl, og vi ligger her ved noget, der hedder Oksholm. Det er en lille bitte ø. Der er én bygning på hele øen. Jeg har lige padlet rundt om den på paddleboardet, og så har jeg ellers brugt bare tiden på at slappe af, og ja, så bade har jeg. Jeg har været ude at bade et par gange, fordi det bliver så varmt. Ellers, vi sidder bare, og chiller, eller smelter. Vi tog en beslutning i går om, at vi vil lave burgere. Så hvad bedre, end at båden ligger for svej lige herude. Vi er lige roet ind. Og så er det McD-madstid. Så nu sidder vi her, nyder solen bag ved os, sidder og kigger ud på vores dejlige båd her. Skærgården er nu på Oksholm McDonald's. Velbekomme. Claes, please say I'm loving it. I'm hating it. Du skal sige I'm loving it. I'm still hating it. Vi er stået op til en virkelig vidunderlig morgen. Det der med, at det klukker for båden af på den helt rigtige måde, og man hører fuglene, der synger inde på land. Det er prikken over i'et. Det er jo nok grunden til det der med, at man hver forår står og kæmper med ens båd for at gøre den sejlklar. Jeg har købt en app til min telefon. Det er en ankeralarm, og man kan også godt få en gratis version, men jeg gav et par kroner for den. Det er en, jeg bruger. Vi har den ikke slået til i løbet af dagen, for der kan vi jo godt se efter, om vi driver for anker. Men om natten, hvor man ligger og bobler, så er det egentlig rart at have ligesom en alarm, der ligesom siger, hvis vi begynder at drive for ankeret. Og nu siger jeg, at drive for ankeret, det er egentlig ikke det, der er min bekymring. Fordi vores anker, det holder virkelig, virkelig, virkelig godt. Men der kan jo komme en fejl på det. Lad os nu sige, at et eller andet knækker nede omkring ankeret, jamen så trækker du jo bare ankertoget, eller ankerkæden med dig, og du vil aldrig nogensinde opdage det, fordi du ligger og sover. Jeg har også brugt den, en dag, hvor jeg lå på en ankerbøje, hvor det rigtig, rigtig blæste. Og sagde, lad nu så sige, at der sker et eller andet med den her ankerbøje ned under vandet, eller at min egen fortøjning, den springer, så er det altså rart at have noget, så kan man sove mere trygt. Den her ankeralarm, jeg har, der kan man, i og med at jeg ikke sætter den præcis, hvor ankeret er, så kan jeg sådan manuelt taste ind, hvor er ankeret, det ligger i forhold til båden. Og så lægger jeg sådan en cirkel, og så siger jeg, jamen, jeg vil ikke drive uden om den her, eller ud af den her cirkel. Problemet er, at hvis jeg ikke lige får sat ankeret helt præcist i appen, så bliver cirklen lidt skæv, ikke? Og så driver man nærmest ud af den, uden egentlig at gøre det. Og det gjorde den i nat. Der er flere gange, så begyndte den her at bippe. Det er jo en høj alarm, der kommer. Så må man lige op og kigge, og så tænke, okay, det er simpelthen ikke fordi, at båden driver det, er simpelthen fordi, at den her cirkel, den er forkert. Hellere komme op en gang for meget, end en gang for lidt, og så drive op på nogle klipper. Så. Ankeralarm på telefon. Tjek. Så blev motoren slukket, og
Nu sejler vi for Fuggen omkring lidt under 3 knop. Men vi er jo ikke travlt, for vi er jo på ferie. Så nu nyder vi bare at sejle ved de skær, som der er her. Og nyder, at vi ligger på indersiden af Rust. Og i dag der er det en smule mere windy ude for, men vi nyder det jo bare herinde. Og det er virkelig smukt. Så har vi lige taget det her lille stykke her, og det er lidt vildt at tænke, at man sejler et godt stykke inde i det, jeg vil kalde inde i land, hvis man kan sige det sådan, eller i hvert fald inde imellem Urust og Sverige på nordsiden. Og der går man fra en dybde på, hvad var det, vi ramte 56 meter i dybde, og så lidt længere henne, så skal du igennem sådan et lille lidt, hvor der er lige 2 sejlbåde, der kan passere hinanden. Det er nogle flotte kontraster at se her. Det er en oplevelse. Vi har fået vendt båden rundt og trukket hækken ind mod land, og ankeret det hugger jo som sædvanligt med det samme ude foran. Og så har jeg bundet den til et ret solidt træ herinde på land. Vi skal selvfølgelig bruge en masse tovværk til at komme ud til båden, fordi den vendte jo selvfølgelig den anden vej. Men alle de tovværk, de er jo så pakket sammen igen, fordi reelt kunne vi nøjes med 2 tovværk, da vi først fik spændt det op. Og så trækker vi ind, indtil vi ikke turer mere. Og så spændt lige lidt op i ankerkæden. Så nu ligger vi faktisk helt stabilt. Jeg var lige nede og dykke, fordi vores ekkolod sidder ude foran. Og den siger jo det er faktisk 4,2 meter. Men bunden skråner jo opad, og nu er vi jo røven ind, og vores ror er enormt langt. Jeg tror, vi stikker nok 1,9 med roret. Så jeg var lige nede og dykke for at se, hvordan det så ud med den. Men der er 1 meter under roret, så ingen problemer, og der er et stykke vej ind til det begynder at blive lavt. Så nu ligger vi her. Sådan her har vi faktisk aldrig prøvet at ligge før, med noget ind til land, og så vores eget anker ude af for. Det er sådan en middelhavsfortøjning, kalder man den jo. Og der ligger vi sådan set ret fint. Vinden, den skal komme derovre fra, men den er springende, så indimellem så kommer den tværs. Og så kan man godt mærke, at der er noget pres på tovværket. Men det kan jo give sig. Og der er langt derover til de naboerne. Så nu har jeg kigget nok på det, jeg skal kigge på. Og så skal vi have noget frokost. Ja, nu skal vi have frokost. Det skal vi. Perfekt. Lige her, der ligger Klan. Fortøjet med hækken ind mod et træ, og så et anker ude i den anden ende. Det her, det er det, man drømmer om hele vinteren. Fantastisk sted. Vi ligger helt perfekt. Temperaturen den er lige over 20 grader. Der har været sol hele dagen. Og så ligger vi simpelthen så naturskønt lige ind til et område med både en strand og en skov. Så vi nyder det bare og slapper af uden en at skulle noget. Det er slet ikke så dumt det her. Vores plan, den er nu, og vi bliver her faktisk, altså vi bliver her indtil i morgen, men så bliver vi faktisk en nat mere, fordi at der også kommer en del vind i morgen. Og så i stedet for at sejle ud i de yderskær, jamen så kan vi lige så godt ligge her, hvor vi ligger meget, meget, meget trygt i vestenvinden. Og så sejler vi ud i de yderskær, her om et par dage, når vinden lægger sig. Men prøv lige at kigge derned. Det her, det er ferie. Du er så dødsens. Hvis du rammer den, så slår jeg dig ihjel. Kom ind, 5'er. Kom ind, 5'er. Nej. Nej, det mener du ikke. Kom ikke ind, 5'er. Kom ikke ind, 5'er.
Det er nu anden dag, vi ligger her med vores middelhavsfortøjning, altså hvor vi har et anker ude for og så en fortøjning et stykke inde på land. Og det ligger egentlig rigtig godt. Så vinden den er gået i nord, hvilket vil sige, at vi får den ind fra siden af. Men det betyder ikke så meget, for vi ligger jo inde i den her bugt, så indimellem så kommer der lige nogle pust, ikke? Og så kan man godt mærke, at der er lidt træk på den her agterfortøjning og på ankeret. Men i og med, at det hele er spændt så godt ud, så kan det sagtens holde. Så jeg er meget tryg. Faktisk så tryg, at nu har jeg valgt sammen med Sasha at gå en tur i land. Så skal båden nok blive liggende der. Vinden heldigvis også være aftagende i løbet af dagen. Vi har prøvet så godt det er muligt at gå øen rundt via stranden. Det er ikke altid det er helt muligt. Og lige her, der er det her det der slags formationer, hvor man kan se, at det selvfølgelig er kommet i lag, og så er det blevet presset sådan skævt, og så mod natur sådan ligesom igennem mange årtusinder, ligesom gjort det helt sådan bulet. Så det er sådan, det er flot bulet ude at være på spids, og så ligner det nærmest sådan en sti eller en trappe, man kan gå op af. Det er sådan lidt hyggeligt at kravle lidt rundt i, så jeg hygger mig lidt med at kravle i det. Det er sjovt. Planen er jo ret simpel. En hurtig tur rundt om øen. Vi har jo kigget på et kort, og øen er ikke ret stor, så svært kan det egentlig være. Vi har dog på ingen måde taget højde for, hvor vild naturen er i Sverige. Sasha og jeg, vi lavede den sædvanlige. Vi har gået på må og få. Og kan man sige, på en eller anden måde er vi jo faret vild nu. Vi ved godt, hvad for en ø vi er på. Men der er ingen stier nogen steder. Og nu prøver vi at finde en vej tilbage til båden. Men det kommer ud i ufremkommeligt terræn. Altså lige nu der følger vi et vandløb op over nogle klipper. Så ja, kommer vi tættere og tættere på. Men der er ingen stier på den her ø, i hvert fald ikke i den her ende. Men til gengæld er naturen helt absurd smuk. Det var rimelig meget kopieret. Der var på et tidspunkt, der nåede vi ned på en strand og tænkte, yes, vi skal bare lige over. Det skulle vi ikke. Så skulle vi over 20 meter op igen for at komme ned. Og det sidste stykke, det var grænskov, og det endte med, at... Hvad endte med det, skat? Ja, vi må lige glide det sidste stykke ned ad en klippe. Der var lige 3 meter ned. Ja, så Sasha er blevet beskidt i røven. Vi er ligesom små børn. Jeg er højst sandsynligt også. Jeg er også møgbeskidt, gennemblødt af vand. Det højeste, vi var oppe på, det var 43 meter. Så det er nok noget af det højeste på hele øen. Og der er jo ingen stier, så det er fuldstændig kuperet. Det er ikke noget, jeg kan anbefale til andre, det her. Nej, hold jer til stierne her på den her ø.
Men til gengæld en oplevelse, som vi kan snakke om til vinter. Til mange år fremover. Ja, jeg er glad for, at vi fik filmet lidt. Vi fik også filmet nogle steder, hvor det var ufremkommeligt. Jeg har lige fundet ud af, at jeg har en kæmpe rift på min ene skinben. Vi ligner to, skovbørnehavebørn, der har været ude og lege. I sommertøj. Yes. Nu skal vi lige det sidste stykke ned i båden, det er heldigvis på sti. Og så tror jeg hopper i vandet, fordi jeg simpelthen gennemblødt sved, og så alle mulige små splinter og rifter og sådan noget. Det bliver dejligt lige at komme af tøjet. Afsted med os. Ja, ned til båden. Yes. Jeg ved i røven. I næste uge af På tur med Klan vender vi tilbage til civilisationen.